Hej, vi hedder Lykke og Erik, og vi vil gerne fortælle lidt om, hvad Fjeldsø Friskole Vilde er. Vi er en skole, der går med internationale. Så derfor så har vi ansigt om at være en del af Erasmus Plus, hvor vi så var så heldige at få lov til det. Så de bidrager til, at vi kan komme ud på nogle rejser. Nu finder vi nogen, der kan forklare os, hvad Fjeldsø Friskole Vilde egentlig er. Hvad er Fjeldsø Friskole Vilde? Fjeldsø Friskole Vilde. Det står for verdensborgerskab og interkulturel læring. Og det vi gerne vil her på skolen, det er, at I elever bliver verdensborgere, får kulturel viden om andre lande, og ikke kun viden, men også får mulighed for at dele den kulturelle. Det her inter, det står lidt for det her med at møde imellem kulturer. Så vi har en tro og en forventning og håb om, at I elever, I får et indblik i det at være verdensborger, og det at kunne begå sig ude i samfundet, som ikke kun er det lille samfund, men også det store samfund. Det er faktisk ikke kun udskolingen, der kommer på rejser. Hele skolen kommer ud og oplever noget, og lige nu der er mellemtrinnet faktisk i København, og de har også været på Bornholm i år. Lige nu arbejder 0. 1. 2. 3. og 7. 8. med Fjeldsø Friskole Vild. Og nu vil vi gå ind og se, hvad 2. 3. klasse laver. Hvad er I gang med at lave? Vi maler. Vi er gerne med at lave lidt flag. Hvad for nogle flag er det, I maler? Dansk, norsk og svensk. Nu er vi kommet ind i 0. 1. klasse, og ja, så skal vi se, hvad det laver. Hvad laver I herovre? Det vil lige lave. Ja, svenske og danske. Ja. Hvad er det, I har om i den her uge? Det vil jeg. De nordiske lande. Ja. Spændende.